Vi præsenterer værterne for Danish Music Awards World 2014. Anne Farholt og Tinus de Jonard. Aftens værter er i fuld gang med at forberede sig på aftens store spørgsmål. Hvad er world music? Hvad er world music? World music, det er, når man tager mange forskellige nationaliteter og samler i det samme orkester. Nej. Jo, det er det. Nej, world music, det er, når man tager en masse forskellige sanger i det samme nummer. Det er derfor, man har lavet den der We Are The World, det der nummer We Are The... Ja, den kender du godt. Ja. Det er world music. Det kan jeg også kende over hele verden, kan man sige. Ja, det passer skide godt sammen. Jamen, det er også noget med, at det også gør brug af den der tommelfingerregel, som alle jo kender, med at der skal være op til 7 forskellige instrumenter fra 7 forskellige dele af verden. Det er faktisk stort, der. Ved du hvad, der burde være meget mere world music, fordi at på den måde, så er der jo mange flere kunstnere, som kommer i arbejde, og det er jo super godt for arbejdsløshed. Også det, ja. Så kan vi to bare lade til Paris, du, og få arbejde. Ja. Jeg kan se det for mig. Jeg kan sagtens se det for mig. Det er jo faktisk godt for hele verden. Der hviler en moderne tendens i den danske mediebranche. Kunstnere, der er dygtige inden for deres eget fag, skal overtage et fag, der ligger dem absolut fjernest. Politikere steger hakkebøffer, dansere reparerer biler, sangere bygger huse, og showfolk udtaler sig om world music. Faktisk er vi er et rigtig godt cast til at uddele. Det er godt castet, at vi skal uddele den her pris, fordi jeg er halvjøde, og du er halv albaner, og på den måde, så repræsenterer vi jo lige de 4 verdensdele. Er det ikke kun 3, hvis det er, at du mener, vi er ikke 2 danske, ikke? Også. Nå jo, men du ved, der findes 3 slags mennesker. Dem, der kan regne, og dem, der ikke kan. Ja. Det er rigtigt. Du, vi skal også have noget tøj på. Jeg ser lige, om jeg kan hænge den. Kan du ikke? Ja, show me. Jamen, det gør jeg. Ved du hvad? Mine damer og herrer, velkommen til Danish Music Awards World 2014. Tag godt imod aftenens værter, Tinus de Jonard og Anne Farholt.